Jeg er fuld. Dødhamrende fuld. Se på mig. Se bare på mig, siger jeg. Jeg har fået over 20 genstande. Skal jeg ånde på dig, hvad? Skal jeg? Ja. Du er bange nu. Du er hønangst. Du vil alligevel ikke undvære synet af mig, hvad? Nej. Se godt efter. Se godt efter, siger jeg. Gå bare i seng, Agnes. Gå bare i seng, Agnes. Og drøm behageligt. Jeg drømmer om et stort stærkt mandfolk. Til en afveksling. Hvor er det simpelt. Hvor er det simpelt. Åh, Gud, hvor er han for dårlig. Åh, Agnes. Hvor er han for dårlig.